Ja, det er aftalt. Hvor fik I inspiration for jeres sang? Jo, altså, jeg må sige, at jeg blev meget inspireret af Jonas' kærlighedssang-workshop i går. Jeg var ikke selv med i den, men det har helt klart haft indflydelse på emnet her i dag. Og så har vi lyttet til en del folkemusik og spiller en del selv. Så det er også den genre, vi tænker, vi vil lave vores nummer i. Ja, sådan hvor det bliver lidt erotisk i det, ikke? Jo, vi er også meget inspireret af Purgadelic, som er sådan en band. Pornoband, ja. Nogle erotiske tekster. Som musiklærer, hvilken rolle spiller du så i de her dage? Jamen, det er sådan en af de roller, jeg bedst kan lide at have som lærer. Altså det her med, at eleverne bliver sat i gang med noget projekt, og så er man vejleder på det. De kommer til en, når de skal bruge noget hjælp, eller man opsøger dem og ligesom hører, hvor de er kommet til, og sådan kan prøve at føre dem videre af den vej, de er ved at gå, og sådan give dem nogle idéer til, hvordan det sådan kan. Altså, at de er i gang med en proces, og så giver man dem nogle råd, lærer dem, mens de har fingrene nede i skidtet. Det synes jeg er næsten den fedeste måde at lære på. Føler du, at eleverne i år har haft nemt med den her opgave, eller? Altså, man kan godt mærke, at genren for nogen er sådan ny. Men jeg synes, det er sejt, at de sådan tager den til sig, og det vil jeg godt prøve at kaste mig ud i, altså, når de får at vide, at du skal lave noget, der er sådan lidt opera-agtigt eller requiem-agtigt til denne her scene med nogle okser, der skal spises eller sådan noget. At de så bare tager den, okay, den kan jeg godt. Altså, selvom det måske ikke lige er det musik, de plejer at høre eller spille eller noget, at de så ligesom er frisk på at kaste ud i det. Det er sejt. Hvor længe har du selv lavet sange og skrevet musik? Det tror jeg næsten, jeg begyndte på, da jeg selv gik på efterskole. Og ligesom havde den frihed og et sådan overskud til det, eller ligesom den måde, verden kan åbne sig på en efterskole. At det ligesom var der, jeg kom i gang med det, mener jeg. At, hvor der var musiklokalet stod åbent, og der var stor inspiration både fra lærere og dem, man gik på skolen med. Og hvilken genre plejer du at skrive i, når du skal skrive musik? Det er jo meget, det har været meget sådan folk-rock-genren. Sådan, i det spænd mellem det akustiske og det elektriske. Den kører. Hvad er det for en sang, I vil skrive? En sømandssang, ja, til musicalen. Hvor lang tid har I været i gang? 5 minutter. Nej, vi har siden sidste torsdags. Nej, Nej. det var, vi sad og skrev det i går. Ja. Eller skrev, vi sad og lavede det i går. Ja.